Yes, yes, worries. Nogen har set Thomas få en guitar i hovedet. Bare knald. Men sørg for at ramme rigtigt. Ja, det ved jeg godt. Og det rammer man kan. Det er højt på Facebook. Ja, det holder bare noget for ørerne. Jeg tager det lidt ind på det. Jeg er virkelig bange for det. Okay, er vi klar? Det var så folk. Er vi klar? Og hvorfor gør jeg det? Ej! Oj! Ej, slå over, mand! Må jeg gøre det? Shit! Jeg er virkelig tryg. Charlotte, du sørger for det. Jeg er bedst med navn, mand. Du skal ikke besøge mig, hvis det giver det andet. Det kan jeg lige med det. Ja, jeg følte det også. Can Thomas, can I? I will hit you with this side. Come on, Thomas. Come, babe. Jeg har lige smadret. Ja, men jeg tog fandme ikke slå over, mand. Hvor skal du? Okay, now Sagis. Jeg glæder her. Hvad sker der, mand? Okay, nu er det mit. Jeg skal nok ramme ordentligt. Hey, wait. Take this one so it doesn't hurt you so much. It doesn't hurt, Sagis. I'm really. Jeg har det der ikke. Nu skal jeg virkelig klasse igennem. Nå, tag! Hold op med at irritere mig. Det er en udfordring, Morten. Shit! Du kan ikke holde med fucking lort. Du må ikke gå sådan. Nej. Kom så. Jeg er så smadret. Nej! Jeg er bange for, at det kommer til at gøre ondt. Det gør det ikke. Jeg skal nok komme over. Og så slår det hovedet. Kom. Så på alt, Thomas! Come on! Thomas! Godt, så tror jeg selv, at det kommer over. Wait, Jeg gør også gerne. Nej, hallo. Nej, det var synd for.